Nu er tiden løbet ud. I dag viser vi finalen af Masterchef Danmark. Der er kun 2 finalister tilbage. Hjalmar og Thorvaldur. Men kun én kan gå hjem med sejr og blive Masterchef. Velkommen til Masterchef Danmark. I dag skal Hjalmar og Thorvaldur lave smørbrød. De har 25 minutter, og tiden starter nu. Goddag. Hvad skal du lave, Thorvaldur? Jeg skal lave både smørbrød med salat, tomater, bacon og særper. Ja, det lyder som en meget godt smørbrød. Men Hjalmar, hvad skal du lave? Tak. Ja, hvad skal du lave? Hej. Hvad kan jeg se her? Jeg kan se nogle agurker, Okay. rejer, et æg, tomat og løg. Og så et brød her. En vit. Er det det, du skal lave? Hej. I har kun 12 minutter tilbage. Tiden er ved at løbe ud. Jeg kan se, at Thorvaldur er lidt startet her. Det ser rigtig godt ud. Og Hjalmar er sådan... Ja, han er også lidt startet. Men der er godt nok meget tilbage. Husk, kun 11 minutter og 30 sekunder tilbage. Tiden er ved at løbe ud. Der er kun 10 sekunder tilbage. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu er det. Vi har fået Danmarks bedste dommer til at dømme i dag. Og hun hedder Josefine. Ja. Ja, er din mad. Så skal vi se Thorvalds smørbrød. Ja, hvordan smager det? Det smager meget godt. Næste er Hjalmar. Ulle, væk. Ja, så Josefine, har vi en vinder? Hjalmar eller Thorvaldur? Det her så bedre ud, men det smager bedre. Happy congratulations! Ja!